Ja, tak for det. Nu skal vi have lidt debat, lidt ramachan i gaden. Vi får fem kompetente paneldeltagere herop. Det er jo Gorm Greisen, som vi har hørt her fra morgenstunden. Vi skal have Michael Hvid op. Lisa, som jo er overlæge på intensivafdelingen og på sygehus Lillebælt. Claus Østergaard, praktiserende læge, og Kjeld Erik Otte. Så jeg håber, at I rækker hænderne op på gammeldags manér og får en mikrofon og stiller nogle spørgsmål. Men Lisa, jeg kunne godt lige tænke mig at starte med dig. Du er jo chefen for det her projekt, og debatten har du jo sådan set kaldt et spørgsmål her. Skal man have en diagnose for at dø? Hvad er svaret på det, Lisa? Det kommer lidt an på, om du siger, skal man have en diagnose for at dø? Der er ikke rigtig noget entydigt svar på det spørgsmål, synes jeg. Men det er rigtig, rigtig svært at stille diagnosen døende. Og en gang imellem oplever vi patienter, som kommer ind på skadestuen på sygehuset, hvor der står nogen, og på den ene side siger, at den her patient er døende, og en anden gruppe, der siger, at vi er nødt til lige at lave nogle CT-scanninger og nogle flere undersøgelser. Så vi mangler ligesom muligheden for at stille den diagnose at være døende. Og det kan godt have mange omkostninger for en døende at få stillet en diagnose. Og hvorfor er det et problem, at du mangler den diagnose, den mulighed? At stille diagnosen døende. Ja. Fordi vi kan spare den døende for nogle uhensigtsmæssige oplevelser. I stedet for at jagte en diagnose, så kunne man have muligheden for at samles omkring den døende og være i nuet. Og hvad kunne løsningen være på det? Løsningen kan være, at vi bliver meget bedre til at som oplæggen her i formiddag også har skitseret, at tale med syge, gamle. Der er jo de her patienter, som kommer ind, kan vi meget ofte fange på, at de har været indlagt både 5 og 6 gange i løbet af det sidste år, og få taget snakken med dem om, inden de kommer ind til en akut indlæggelse og er døende. At vi får taget samtalen med dem om, hvad tænker du om din egen situation, nu har du nået en alder på 88 år, hvis der nu skulle ske det, at du bliver rigtig syg, måske får hjertestop, hvad kunne du så godt tænke dig, at vi skulle gøre? Gorm Greisen, synes du mangler den mulighed, som vil overleve på... Nej, men jeg ser da parallellen, ikke? Altså, fordi det der er, når man bliver meget gammel, så fejler man måske ikke noget specielt, men man er godt nok døende. Eller... Og i mit ene aspekt, så er der nogle af de der børn her, der er så små, jeg mener, de fejler jo ikke noget specielt, de er bare meget umodne. Og er de døende, eller har de en chance, eller kunne det godt lade sig gøre, og sådan noget? Og det ville jo være pragtfuldt, hvis man havde en eller anden lampe, der lyste, eller en viser, der slog ud, og sådan, men sådan er det jo ikke. Så der må man gøre det så godt man kan, og så må man sige, at problemet er, at der er no safe way, eller, altså, og det ultimativt, så er det spørgsmål om faglig vurdering, og så er det omhu, altså man gør sig umage med at gøre det, og så er det samvittighedsfuldhed, og så er det at se hinanden i øjnene, og så prøve at træffe en fælles beslutning, eller hvad man vil kalde det, ikke? Altså, men Gorm, det lyder så let. Nej, så lige til. Det lyder det let. Nå, ja, det synes jeg nu ikke, det er. Nej, det er da ikke let. Altså, nu det er jo for os, at det er jo sjældent, der heldigvis er der ikke så mange af de små børn, men der er rigtig mange gamle, så derfor er der meget respekt for jer, der tumler med det. Fordi jeg tænker, det må være meget parallelt. Men jeg kunne godt tænke mig, at nu er der så 4 læger og en sociolog, en stakkels sociolog, der sidder der på fløjen der. Men jeg skal nok komme tilbage til dig, Michael. Men læger, når jeg hører de her eksempler, som især Ellie så smukt beskrev, og også Kjeld, altså nogle eksempler på en god død, en værdig død, en perfekt død, har jeg skrevet her. Jeg ved ikke, om perfekt det ligesom er det korrekte ord, men det lyder, det var en død, jeg selv godt kunne tænke mig at have. Kan alle, altså kan det være så perfekt for alle? Læger? Jamen, altså i primærsektoren kender vi jo døende folk, uden vi har en diagnose på dem jo. For i primærsektoren har vi jo netop ofte nogle patienter, som uafvendigt er døende. Det kan være en ældre borger, der ligger på et plejehjem, og de har tabt sig 15 kilo, og så kan man spørge hinanden, behøver vi at få en diagnose? Altså, hvad er det, de er ved at dø af? Og det er vi jo vant til derude, at det behøver man jo ikke, fordi at det, hvad skulle meningen være med det jo? Det,
det giver kun utryghed for patienten og ubehag. Så jeg tror da, at det vigtige er jo netop for at få den perfekte død, som du beskriver, det er jo, at vi får snakket os om, eller snakket med patienterne i rigtig god tid om, hvad de ønsker, og hvordan undgår vi netop al den panik til sidst. Og sker det ikke i dag? Jamen det sker, jamen egentlig vil vi jo sige, også der har været praktiserende læge i mange år, det er vi jo kendt til altid det her, det er jo ikke noget nyt, folk de dør jo. Men der er jo kommet en masse lovgivning på området, det er også, der er kommet en masse fokus på det her, som jo også gør, at plejehjems, de ansatte på plejehjemmet og hjemmeplejen, er jo meget utrygge ved, at de gør noget forkert jo. Og derfor er det altid lettere så bare at sige, jamen, så ringer vi 112, eller vi får mindlagt på et sygehus. Hvad med, kan du sige her, dødssamtaler? Jamen, som Gorm Reisen han foreslog. Jamen det er jo ikke fordi Gorm sidder her, men det er jo perfekt. Altså det er vi jo, og vi har arbejdet ned omkring vores eget sygehus med det i flere år. Altså Sygehus Lillebælt om og uddannet ude i hjemmeplejen. Netop have nogle samtaler med de ældre. Og de ældre synes jo ikke det er mærkeligt, at vi har de samtaler. De vil egentlig gerne tale med os om, hvordan man skal gøre det. Det er bare vigtigt, at man får det journalført. Og det er faktisk tit det, der er det sværeste. Altså hvad skal man skrive ned? Men snakken med de ældre, den synes jeg, vi tager, og den er de glade for. Ja, altså, typisk på sådan en afdeling, vi er jo en del af en stor medicinsk afdeling, og der dør jo rigtig, rigtig mange mennesker hos os. Og det er jo sådan nogle multisyge, der er både, de har noget med hjerte, de har måske kol, altså det summer sig op, så vi står ikke og mangler diagnoser på dem. Og så på et eller andet tidspunkt, så må man jo sige, nu er vi altså nået derhen, hvor det nytter simpelthen ikke noget mere, og vi kan ikke behandle os ud af det. Og så er det jo vigtigt, at vi i hvert fald på det tidspunkt får samtalen. Det er jo vigtigt også, at vi som behandler, det er rigtig dejligt, hvis patienterne selv tager initiativ, men det gør de sjældent. Og ellers så må vi må jo sætte os ned, og så tage snakken, og gerne med pårørende, men det er jo bund og grund, at det er jo patienten selv, der har retten til at bestemme. Men vi har jo også retten til at sige, at nu har vi faktisk ikke mulighed for at behandle dem mere. Vi har ikke pligt til at blive ved med at behandle. Så vi kan jo også sige, at nu ophører vi med behandlingen, og nu står vi der, hvor vi gør. Og det, min erfaring er jo, og det er, at de fleste patienter, de er meget realistiske, rigtig realistiske omkring deres egen situation, og er med på, at jamen så bliver det lindrende og støttende behandling. Men når du tog det der eksempel med i din lille præstation her, ja, på det tiden, hvorfor gjorde du egentlig det? Ja, det er fordi, der har vi jo en mand, som er super velfungerende. Altså i virkeligheden har du har jo en frisk 80-årig, som jo nyder livet på alle områder. Men han tager den beslutning, fordi der er noget... Er den repræsentativ, kan man sige? Altså alle de, der sidder her, har jo erfaring med døden. Altså ja. den lyder ligesom lidt for smuk, lidt for perfekt. Præcis, og det er jo... Det er også et grund til, at jeg har taget med, fordi det viser lidt om, hvordan det kan gøres. Altså, den her patient var meget stærk person, og han tog den beslutning, og han holdt ved det, og han var, og det er ikke løgn, altså han var virkelig glad hele vejen, og var glad for den beslutning, fordi der var noget, der forestod, som var for lidelsesfuldt til, at han ville opleve det. Ja, godt. Er der nogle spørgsmål, der trænger sig på? Husk, ja, det var godt. Heller end det er mig, der står og interviewer heroppe. Ja, der var en der. Værsgo. Jeg hedder Ove Gaardbo, jeg kommer fra Dansk Selskab for Patientsikkerhed, og vi interesserer os også rigtig meget for det her. Jeg tænker jo, at overbehandling er noget, det er en fejl. Det kan vi ikke være bekendt. Så vi er derfor begyndt at snakke med folk om. Men kan vi komme til at snakke for tidligt med den? Jeg taler med nogle læger, der siger, vi vil ikke tage den her, vi kan ikke tillade os at tage den her samtale, for så føler de, at vi stiller dem ud på rampen. Altså underforstået, hvis vi begynder at tale om døden, så vil vi nok ikke behandle dem så godt længere. Men altså spørgsmålet, kan vi tage den samtale for tidligt? Godt spørgsmål. Ja. Lisa, du rækker hånden højst op. Jeg synes, det er vigtigt, når man skal tage den samtale, at man går ind til samtalen med en bevidsthed om, at jeg går ikke ind til den samtale for at pådutte en patient en bestemt holdning. Jeg går ind til den samtale for, at de skal give mig noget. De skal fortælle, hvad betyder noget for mig, hvad vil jeg gerne, sådan at jeg kan lave et billede af den her patient, og hvad er livskvalitet lige præcis for den her patient. Og den viden skal jeg bringe videre og hjælpe vedkommende med at være levende, indtil døden kommer. Og så skal jeg også være der til at hjælpe med, at det får lov til at slutte, hvis vi er nået ud til den
den grænse, vedkommende har fortalt mig om sin livskvalitet og sit livsindhold. Men det er en rigtig vigtig, at når man går ind, så går jeg ikke ind for at pådutte min egen opfattelse af den her situation til en patient, men jeg vil gerne have noget livshistorie fra den person. Lisa, er du kommet til at tage en samtale for tidligt? Jeg tror ikke, man kan tale om det for tidligt, men netop hvis man går ind med den her holdning og tilgang, at det er jo ikke min opfattelse, der skal komme til at gælde. Jeg vil bare gerne vide noget om dig. Hvad betyder faktisk noget for dig? Den mener jeg aldrig, man kan tage for tidligt. Jeg skal ikke have 4 krydser på et schema. Jeg vil bare gerne vide noget om dig som person, og hvad betyder noget for dig? Og den samtale synes jeg aldrig, man kan tage for tidligt. Går. Ja, vi tror, det var Luther, der sagde, at man skal tale om døden, når den er langt væk. Fordi så får den jo ikke det karakter, og så når man er tættere på, så skal man tale om livet. Og det vil sige, jeg tror heller ikke, man kan tage den for tidligt, og jo tidligere man taler den, jo mindre er der at tale om, at man skal gå ind og skal tage en beslutning. Det er et spørgsmål, om man skal afklare terrænet, og der er ikke nogen beslutning, der skal tages. Nu taler jeg selvfølgelig om det ideelle forhold, hvor man har et varigt forhold mellem patient og en læge. Og der tænker jeg, jo tidligere, jo bedre. Altså i Norge var det faktisk sådan, at hvis et barn blev indlagt på neonatalafdelingen, så blev forældrene automatisk tilbudt dåb. Det ligger der jo ikke for sjov. Der er ikke ret mange, der dør heldigvis. Men altså, det er en kulturel... Når vi taler om dåb, så ser forældrene præcis det der. Ikke? Og det gør vi så også. Altså, så forestår man det lidt senere. Men lidt mere den der, uanset hvad man siger, så kan forældrene godt se, hvad man har gang i. Ikke? Ja, klar. Det er også vigtigt at signalere til patienten, jo, at det behøver ikke at være, at man indskrænker nogle behandlinger, eller man siger, jamen du må ikke blive genoplivet osv. Det kunne jo tværtimod være også at samtalen bundet ud i, at folk ønskede at få behandling lige så lang tid det skulle være. Fordi det vil vi jo også godt stille op til. Vi skal bare vide, hvad det er, de ønsker. Sådan som man netop undgår at komme til at kompromittere dem der til sidst, hvis det var noget andet, der var. Så det her er jo ikke en snak om at begrænse behandling. Det er en snak om, jamen, hvad er det for behandling, der er ret og rimelig set for lægens og fra patientens side. Så jeg synes aldrig, man kan tage den for tidlig snakken. Og okay, til sidst dig. Vi har jo haft en diskussion lokalt omkring folk, der kommer på plejehjem. Skal der være en obligatorisk samtale omkring genoplivning plus minus, når de kommer ind på plejehjem? Hvor nogen synes, det kunne være en rigtig god idé, og andre siger, at man kommer jo på plejehjem for at leve videre, man kommer ikke for at dø i princippet. Og det har vi så i hvert fald ikke sådan arbejdet for, at vi skulle have det. Og så synes jeg også, det er meget, meget vigtigt omkring det her med genoplivning, at vi slet ikke, at vi ikke i tale sætter det som genoplivning, men som et genoplivningsforsøg. Fordi det er så meget, meget utroligt sjældent, at når man er et gammelt, svært menneske, at det overhovedet lykkes, at man er mere realistisk omkring det. Så det synes jeg er en vigtig ting. Men det kræver vel også, at man tager en snak? Det gør, man tager en snak, ja. Ja. Michael, du sidder derude på fløjen og observerer, kan jeg se, med dine sociologbriller, og måske ind i det her tabu-kontekst, som du har fortalt. Hvad hører du så her? Ja, altså jeg vil starte med at sige, modsat mine ærede panelmeddeltagere, så har jeg jo ikke nogen beføjelse til at udskrive noget som helst til mennesker. Jeg har heller ikke nogen autoritet til at diagnostisere nogen, og jeg kan jo sådan set heller ikke rigtig tilbyde ret mange samtaler på baggrund af min beskæftigelse eller terapi eller andet. Så udgangspunktet er, at jeg når jeg hører det her, så går alt det her med diagnose jo meget godt i spænd med nogle diskussioner, vi har haft inden for depressionsområdet og senest inden for soveområdet. Altså, hvad er problemerne med diagnosen, og hvad er problemerne med at overdiagnostisere? Og det er jo selvfølgelig en problemstilling, der skriver sig ind i det her felt også. Altså, nogle af de fortællinger, vi har hørt her, som jeg må sige, i al ydmyghed, der kan jeg lige pludselig høre, hvad hverdagslivet har at tilbyde, og hvad poesien, når Benny Andersen læser et digt op, har at tilbyde. Ikke? Altså, når vi hører de her fortællinger, så bliver vi lige pludselig opmærksom på, at døden behøver sådan set ikke nogen diagnose. Udgangspunktet er, at vi kan fint klare os uden en diagnose. Og jeg vil også sige, nu bliver jeg tit ringet op og spurgt, om døden er et tabu af journalister. Et andet spørgsmål, jeg altid får, det er næsten, hvad synes danskerne om døden? Jeg vil sige, det er et ret stort spørgsmål, fordi hvorfor skal vi vide, hvad danskerne som sådan synes om døden? Jeg vil gætte på, at danskernes forhold til døden er lige så forskelligartet, som det er til livet som sådan. Og det afspejler sig også i de samtaler, de fortællinger, vi har haft her. Der er nogen, der har haft ønsker om at få at vide, at de er døende, og der er andre, der har haft ønsker om, at det behøves vi ikke at tale synderligt meget om, for det kommer nok af sig selv, når det kommer. Og det er vel den form for kontinuum, vi opererer indenfor, at der er folk, der ønsker at dø på en måde, og folk, der ønsker at dø på en anden måde. Og der er det selvfølgelig omsorgspersonalets ansvar at sikre, at det foregår på en fornuftig og værdig måde. Det tror jeg ikke, vi skal til at lovgive synderligt meget mere om, end vi gør i forvejen.
Godt, så har vi et spørgsmål hernede fra. Ja, jeg hedder Gitte Tybo Pil, kommer fra Enhed for Sundhedstjeneste Forskning på Syvs Lillebælt. Og mit spørgsmål falder nok meget godt i tråd med Michael Hvide Jacobsens sidste her. Fordi at jeg tænker, om ikke dødens tabu, men så noget med folks forventninger om altid at blive helbredt, eller altid at blive fikset. Om ikke også det betyder rigtig meget for den, hvad skal man sige, den indgang, man har til den her samtale. Hvis vi i højere grad formår at flytte samtalen over, der har et fokus på lidelse i stedet for et fokus på sygdom, diagnose, behandling, vil vi så ikke også hjælpe folk til at fokusere på noget andet? Og jeg tænker, måske skal der ikke bare være den sidste tids kurser for en bestemt målgruppe, men måske er det også nogle samfundsdebatter, vi skal have netop for at flytte tabuet. Men det ved jeg ikke, hvad du siger til, Michael. Jo, altså, jeg tror, at mange mennesker, igen, jeg kan jo ikke sige alle, for vi har ikke noget statistik på det, men mennesker, der får at vide, at de har fået en eksempelvis en given kræftsygdom. Jeg tror, noget af det første, der sker for de mennesker, det er, at man har et redskab, der hedder Google, og så går man ind og ser på overlevelsesstatistikker. Det tror jeg er en meget menneskelig reaktion, apropos det, som du spørger om her. Ikke? Altså, vi vil gerne vide, hvad er sandsynligheden for, at jeg kommer igennem det her. Og når man så finder ud af, det skriver Kræftens Bekæmpelse jo faktisk også under de fleste kræftsygdomme, at det kan være, at det er en dårlig idé at få at vide, hvor skidt det ser ud. Men udgangspunktet er, i første omgang, der vil vi selvfølgelig gerne vide, kommer jeg igennem det her, eller gør jeg ikke. Når det så er sagt, så må vi jo også bare erkende, at lidelsen og døden er en del af livet, og de samfundsdebatter, vi kan have om det, som jeg efterlyste lidt med mit oplæg, er jo nogle debatter, der handler om netop en erkendelse af, at døden er en iboende og ufravigelig del af livet. Og de debatter, de kan handle om etik, som jeg ved, man har i etisk råd, men de kan også handle om praksis på enkelte institutioner og på enkelte områder. Så jeg vil sådan set gerne appellere til, at vi kan tale om døden i en masse faglige kontekster og også politiske kontekster for at få belyst døden. Men jeg prøvede også at sige, at jeg tror også, vi skal være varsomme med at tro, at vi igennem den her samtale kan finde de vise sten omkring døden, fordi det er noget, som mennesker og deres nærmeste mange gange må finde i de konkrete situationer, de står i. Jeg vil også sige, debatter, det skal vi jo have for at diskutere de der folk, hvad Folketinget har gang i, fordi det er jo demokrati, og de skulle gerne lave nogle love, som vi bakker op om. Det er ikke bare de der mere eller mindre professionaliserede politikere. Men ellers tror jeg på kultur. Altså, vi kan jo ikke debattere det. Jo, det kan vi godt, men vi skal være i det og leve det med hinanden og bringe det videre til den næste. Og der har vi jo, så må sige, måske et genopbygningsprojekt. Claus og Lisa? Jeg lagde mærke til, at du sagde det med, at patienterne ønsker at blive fikset, men egentlig tit er det også fagfolk, der ønsker diagnosen. Det er os, der gerne vil fikse folk. Så derfor er det der med at få en diagnose tit noget, som er vigtigt for os, der jo tager ansvaret for folk og vores frygt for, at vi ikke gør det ordentligt. Og jeg synes også tit, jeg oplevede, at der med pårørende efter nogen er døde, der siger til mig, jamen oha, vi burde måske få ham obduceret, fordi nu synes jeg egentlig, det var vigtigt at vide, hvad han var død af. Så det der med, om døden skal have en diagnose, kan lige så vel være vigtigt for os, der har ansvaret for folks helbred, og det kan være tungt at tage i øvrigt, og så selvfølgelig dem, der er tilbage bagefter. Så det er ikke altid patienten, der efterspørger det. Claus, er døden egentlig et tabu for dig som læge? Jamen, det synes jeg jo ikke, det er. Fordi, men det kan jo spørge, hvad er et tabu, ikke? Men det er i hvert fald... Er det ligesom... et fagligt nederlag. Er det et fagligt nederlag, hvis en patient dør? Jamen altså, hvis mit succeskriterie gik på, at folk skal overleve, så havde jeg et succeskriterie på 0. Altså, du kan lige så godt lukke forretningen nu, fordi de dør jo alle sammen. Så derfor er det jo ikke det, jeg skal bygge på. Og patienterne ved jo også godt, at de skal dø. Men hvis lægerne tror, at deres succeskriterie er, at folk de skal overleve, jamen men, så... Men har du sådan, altså, du sagde jo, du brækker selv og din standpunkt. Jeg lover dig, at det er mig, når folk dør, fordi vi har dummet os, fordi vi ikke har lavet ordentlig diagnostik, fordi vi har lavet en fejl. Altså det er jo det, der plager fagfolk. Men fagfolk bliver jo ikke ked af, at folk skal dø, for det er vi jo lært i skolen. Ja. Lisa, havde du en kort? Ja. Michael, du talte om, at det kunne også være, at der var nogle patienter, som ikke ønskede information. Det er der rent faktisk lovgivet om, fordi det er sådan, at patienter de har krav på at få information, men de har ikke pligt til at modtage information. Så det er der faktisk lovgivet om. Og i det felt mellem, om vi nogle gange overinformerer,
der synes jeg, at vi er nødt til at finde den balance, der hedder, at vi i hvert fald er meget ærlige. Det kan komme dig i møde til, at det ikke kun handler om helbredelse, men at man er meget ærlig i sin egen vurdering af, hvordan er den her patientsituation. Så hvis samtalen er om det, at man så ikke gemmer på egen viden om, hvordan det rent faktisk ser ud, fordi det kunne være, at patienterne de har nogle prioriteter, de skal have taget sig af. Så en høj grad af ærlighed. Der er nogle gange, jeg er nødt til at sige til de pårørende på vores intensive afdeling, at der er mange, der synes, at det er rigtig hårdt at tale med mig, fordi jeg er meget ærlig. Så du ved, hvad jeg ved, og jeg gemmer ikke på noget. Gorm, havde du en kort kommentar? Jamen, dels til diagnose, og så dels til det med, om det var en fiasko, når patienter dør. Der er jo det problem, som vi har organiseret i sundhedsvæsenet, at vi har det med at tælle de døde, ikke? Og hvis man er neonatalafdeling, så har man en mortalitet, og hvis man er en kirurgisk afdeling, og man vil ikke have for mange på tablisten, og I er sikkert bedre, men man kan også godt forestille sig intensive afdelinger, som heller ikke synes, det er så rart, at de der statistikker, fordi man har sådan noget benchmarking, og altså, så det er jo også en del af de strukturer omkring det. Men sådan til diagnose, så vil jeg sige, det er noget sjovt noget, fordi der er ingen tvivl om, vi siger i hvert fald som læger, uden diagnose, ingen prognose. Og hvis det der med at dø, det er noget med, hvad er prognosen, hvad er chancen egentlig for at blive rask? Fordi det indgår jo i beslutningerne. Og hvis man ikke ved, hvad patienten fejler, så kan det være rigtig svært at sige noget om chancen for at blive rask. Og så det der lidt underlige med obduktion, fordi det er jo en måde bagefter at få diagnosen. Og den diagnose kan jo være ubehagelig, for den kan være en overraskelse. Overraskelse viser sig, at lægen forstod ikke, hvad patienten fejlede, eller det kan også være en overraskelse for hele beslutningsgrundlaget. Det giver sådan og vi har en obduktionsfrekvens, der er enormt lav. Og det er jo noget sjovt noget, fordi det er jo de pårørende, der vælger fra. Og det gør de formentlig, fordi de synes, at nu skal han have fred. Det skal de, siger forældrene i hvert fald om vores børn, ikke? Nu skal de have fred. Og samtidig så tænker vi vel, at sådan kroppen, det er jo, nu er den jo død. Altså, hvad er den? Altså, det er da et tabu, der vil noget. Fordi det er da meget irrationelt, ikke? Fordi, hvad er det for noget, man ikke vil lukke op? Det er noget sjovt noget. Godt, så har vi et spørgsmål hernede fra. Ja, altså tak, Gorm, for at du bringer Luther på banen. Døden skal vi tale om, når den er langt væk, ikke når den er tæt på. Men jeg tænker, er det ikke også et spørgsmål om, hvordan vi taler om dødssamtalen, eller den såkaldte svære samtale? Der er sådan en konsensus om, hvad den svære samtale handler om enten den nødvendige samtale nu. Den svære samtale, det er den, som vi ikke magter, men vi behøver ikke at magte en samtale. Vi skal jo ikke et bestemt sted hen. Jeg har en rigtig god lægekollega, der plejer at sige, at måske skal vi ikke tale om den svære samtale som dødssamtalen, men i stedet som livssamtalen. Så det må være spørgsmålet. Handler det ikke også om, hvordan vi forholder os til det her med samtalen? Spørgsmål, eller hvad hedder det? Kommentar eller svar? Ja, Kjeld. Altså, jeg synes jo som regel, med de patienter, som er meget syge og døden nærmer sig, så synes jeg, at det falder ret naturligt, at man tager en samtale. Det er ikke noget, man sådan behøver, synes jeg, at tage sig sammen til, fordi nu er man nået dertil, og så skal vi jo have den snak. Så jeg synes, det falder rigtig naturligt i dagligdagen. Ja, klar. Og det der, det privilegerede ved at være en praktiserende læge, det er, at vi kender jo også patienterne, når de er raske, og vi har kendt dem igennem lang tid. Jeg kan forestille mig, ind på et sygehus må det være mere svært, fordi der har man ikke kendskabet til nogle sociale sammenhænge osv. Så ude i praksis, og det er også derfor, jeg slår et slag for, at det er derude, den skal tages, den her snak, der kender vi folk, og vores patienter er egentlig ikke bange for at tale med os om det, fordi vi er nok lidt mindre farlige, tror jeg, end hvis man er indlagt på et sygehus. Så selvfølgelig skal man have en snak med folk om, fordi jeg tror, alle godt ved, at de dør på et eller andet tidspunkt. Men Claus, altså, skal I have flere penge? Skal I have, altså, hvad er det? Hvordan skal det være mere struktureret for, at I praktiserende læger tager den livssamtale, hvis vi kan kalde det? Og der er jo fattig noget, Anders. Det er pengene. Og det er det så heldigvis jo ikke jo. Altså fordi, vi har jo en god løn, vi praktiserende læger. Og jeg tror egentlig, at hvis vi, det er jo ikke på grund af pengene, at vi tager sådan en snak. Og det er jo ikke, altså det her, det er jo noget med, at man ser den sunde fornuft i det. Og at det så bliver, jeg tror, man skal skynde sig at sige, det er ikke nyt for praktiserende læger. Altså, jeg tror egentlig, at man altid har haft en fornemmelse af, hvornår man skulle tage den snak og så videre. Men hvorfor ikke bare føre Gorms idé ud i livet? Jamen, det siger jeg jo også, vi skal jo. Ja. Så det kan vi jo bare få gjort. Men hvad er til hinder for det? Jamen, hvad er til hinder for, at de gør det nu? Jamen, men altså, det er vel
fordi at folk de mener jo, at de mangler et eller andet at bygge det op på, sætte det op på, ikke også? Det er jo derfor, det der POLS-projekt, det er jo rigtig godt, fordi nu er der nogen, der sådan bruger de værktøjer, som man har lært i lægeskolen netop, at man laver noget videnskab på det, og man gør det systematiseret osv. Men i bund og grund, så er der ikke noget til hinder for at gå ud og gøre det, der er det rigtige i dag. Ja, Michael? Jeg tror, det handler også en del om, hvordan vi taler om den her samtale på, den måde, vi taler om samtalen. Altså nu er jeg jo ikke en, som sagt, der har nogen sådan patientpleje eller andre funktioner i den boldgade, men jeg ved da fra praksis, for folk, der arbejder på området, at sjældent er det samtalen, man har. Altså som en sygdom udvikler sig jo over tid, den har nogle faser, den har nogle forløb, og det er vel et spørgsmål om, de fleste af os vil sikkert blive voldsomt bekymrede, hvis vores ægtefælle lige pludselig vil have samtalen med os, eller hvis lægen vil have samtalen med os, eller vores arbejdsgiver vil have samtalen med os, så ved vi, at der er noget, der er helt galt. Det er ildevarslende, når det er en samtale. Jeg forestiller mig jo sådan set, at den samtale, som går måske har foreslået, nu har jeg ikke læst mig ind på, hvad den konkret skulle indebære, men godt kunne være en kæde af samtaler, hvor vi nærmer os det her med, at... Hver femte år. Ja, måske hver femte år, ikke? Når man alligevel skal have fornyet kørekortet eller noget. Der kommer en første samtale, ja. Hvis man skal føre det ud i livet, ikke? Jo, og udgangspunktet er jo selvfølgelig, ændrer samtalen så også karakter efterhånden, så man bliver klogere på, hvad det er, udsigten for det her forløb er. Og udsigten er jo på forløbet, uanset hvad, det er jo døden. Så på et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at løfte sløret for det. Men at sælge det som samtalen om døden. Også set i lyset af, at der var jo nogle mediefortællinger for et par år siden, der handlede om, at samtalen om døden skal den foregå på gangen. Og det skræmmer jo folk fra vid og sandt, når man hører de her historier, og hvor udbredt de er. Det skal jeg ikke gøre mig klog på, men det handler nok meget om, hvordan vi sælger det her med den samtale. Og jeg tror, det er bedre at sælge det som nogle små bidder, nogle små dialoger, end den store samtale. Godt, vigtig pointe. Lisa, en kort kommentar. Det der med, hvor vanskeligt det er at komme i snak om det med døden, der er et projekt, der er amerikansk oprindelse, det hedder The Conversation Project, som også Ove Gårdbo har været med til at lancere i København på nogle kurser der. Og der er det faktisk meningen, at man skal sidde over en middag fredag aften med i gode venners lag og et par flasker rødvin og tage samtalen om livet og døden og hvad man tænker. Det er altså ikke lykkedes mig at få gæster til det endnu. Godt. Vi har tre spørgsmål i rækken. Vi nærmer os ikke lige nu en afslutning, men så slut eller så småt. Så hvis man har et virkelig godt spørgsmål, så skal man række hånden op. Værsgo til dig. Inge, der har, så jeg er intensiv læge i Aalborg, og det har jeg været i rigtig, rigtig mange år. Og jeg ved ikke, om det er en kommentar eller et spørgsmål, men det er specielt henvendt til Claus, fordi jeg er jo på en intensiv afdeling, hvor folk indlagt genoplivet efter hjertestop. Og nogle gange så tænker jeg, bare jeg kunne læse, om den praktiserende læge nu havde snakket med den her patient med meget komorbiditet, fordi nu er der jo nogen, der har genoplivet, og patienten er også i live, men til hvad? Fordi det har jo konsekvenser at dø og blive genoplivet. Og jeg tænker også på plejehjemmene her. Jeg tænker på, at det kan godt være, at patienter ligger på plejehjem, er på plejehjem for at nyde livet. Men når man får et hjertestop, så er det jo fordi kroppen på en eller anden måde siger fra. Og jeg synes, vi som professionelle ikke er gode nok til at fortælle vores patienter, at hjertestoppet er kroppens måde at sige fra på, og at genoplivningen har store konsekvenser. Så det er egentlig en opsang. Og hvordan skulle man gøre det bedre? Jamen det synes jeg for eksempel, man skulle gøre bedre ved, at jeg kunne se, at Claus havde haft samtalen med patienten i fredstid, således at de havde perspektiveret, hvad vil det sige at få hjertestop og blive genoplivet, og hvor ender du så, og hvad er så følgen af det? Fordi så vil de fleste sunde, fornuftige ældre mennesker forstå, at når man får hjertestoppet, så vågner man op til et liv, der på alle måder er ringere end det, man havde. Ja, Claus. Og du har jo fuldstændig ret, fordi at tit se fra en praktiserende læges side, jamen så kan man jo komme ned om morgenen og se i sin journal, og så kan man se, ej, nu er der en eller anden af ens patienter på 85 år, der er blevet blæst ind med blå blink klokken 4 om natten, der har fået hjertestop på et plejehjem, og så er de det ondt nyende blevet genoplivet. Og så sidder man og tænker, hvem i alverden var det munden, der dummede sig her, ikke også? Og fordi man synes egentlig, jamen herregud, det vidste jeg jo godt, og patienten vidste det godt, og så videre. Men problemet er, at man har ikke fået det overleveret ordentligt.
Vi har ikke fået det skrevet ned. Og problemet er nok lidt, at nogle gange er det svært at få det skrevet ned, fordi vi så jo alle den jura før, som Gorm viste os, at det er lidt farligt at skrive ned, synes man. Der kan også nogle gange have været sådan en stiltigende accept mellem, som vi ikke rigtig har længere. Og derfor tror jeg, at det er tydelighed at få det skrevet ned, sådan så alle kan se det, også kl. 3 om natten, at vi har snakket om det, og vi er enige om det. Gorm? Ja, det er jo sådan, at man kan faktisk ikke, vel? Altså, du kan sige, at den patients tilstand er sådan, at den hjertestoppe, der er ikke indikation for at foretage den behandling, så tager du det ansvar. Og det kan du kun gøre inden for et afgrænset tidsrum på en konkret vurdering af den nuværende helbredssituation, plus selvfølgelig, hvad du kan forudse, der lægger sig til. Ikke? Og det er retsstatus. Men noget andet er jo så, hvad der sker, og det er det der, jo mere vi taler om det, jo mere har de der jurister jo problemet med, at vi taler så meget, og så skal lovgiver til at lave sådan nogle fine regler, og så spørgsmålet, kan man overhovedet strikke et regelsæt sammen, som dækker det her område, eller trives vi virkelig bedre med dobbeltmoral? Og i gamle dage kunne en god... Hvordan vil dobbeltmoralen, prøv at konkretisere det i... Jamen dobbeltmoralen er jo sådan set, at hvis man bad juridiske eksperter i at vurdere, hvad der står i loven nu, så vil de dømme noget af det ude, som vi gør. Det vil de dømme ude. Men de bliver ikke anmeldt, og der er ikke nogen, der tager sagen op, og derfor kommer det ikke fra en dommer, og derfor får dommeren heller ikke det samvittighedsproblem. Der var jo en sag for mange år siden med en kvinde med respirator nede i Majbo, der nogle af jer kender måske, de implicerede, jeg tror det er mange år siden, at det var en kronisk respiratorpatient, og overlægen kom så ind og afbrød respiratorbehandlingen om aftenen. Problemet var, at han gjorde det i smoking, og han var lidt beruset, tror jeg, og at der var nogen, der ikke syntes om ham. Og så blev det meldt, og problemet var, at så blev de nødt til at arrestere mig. Han var jo til konference i Sverige, tror jeg. I Sverige, der gør man det endnu mere, for der kom de med blå blink og arresterede ham sådan med håndjern til konferencen. Og så blev han jo bragt ind, og så bliver retssystemet i Danmark jo nødt til at tage sig af den sag. De endte så med at frikæmpe ham på et eller andet meget teknisk, kan man sige. Og det var vel, fordi alle havde en fornemmelse, at hvis de dømte ham, så ville det godt nok blive svært at være en rigtig syg patient i Danmark. Så der lavede man vel en eller anden form for handling, og problemet med vores kultur nu er jo, at vi vil gerne have alting så eksplicit og talt ud og retningslinjer, og vi er selv gode til retningslinjer, og hvis man ikke følger dem, så kommer man med forklaringsproblem, og nogen skal jo have ansvaret, og det skal nogen jo virkelig have. Men Gorm, hvis man nu arbejder på et plejehjem og har en patient, der får et hjertestop, og der ikke er skrevet noget ned nogen steder, hvad skal man så gøre? Jamen lige nu er det jo sådan, at redderne har faktisk ikke andet at gøre end at gå i gang. Ved mindre han tager på sit personlige ansvar at lade være. Med den risiko, hvis der er nogen, der så siger, så bliver der nogen, der anmelder ham, så bliver han jo nødt til at forsvare sig, og så er der nogen, der bliver nødt til at sige, det må du ikke gøre en anden gang. Fordi sådan er reglen. Så er der ikke nogen læge, der har sagt. Altså det er ikke en redders, autorisation at tage stilling til den slags ting. Kjeld, en kort kommentar, så har vi et spørgsmål hernede fra. Det er jo netop dybt problematisk, fordi det er jo et lægeligt ansvar at sige, at man ikke skal forsøge genoplivning. Og man kan sige, at hvis en patient dør på et plejehjem klokken 2 om eftermiddagen, så kan man ringe til Claus og sige, fru Jensen, hun er død nu, hende kender du, skal vi virkelig, du mener ikke, vi skal starte genoplivning, hvis nu er en meget dårlig patient. Og så kan Claus sige, nej, for guds skyld, lad være med det. Og så er den i orden. Men hvis så patienten dør klokken 7 om aftenen, så ringer sygeplejersken på plejehjem til en vagtlæge, som absolut ikke kender patienten. Claus og jeg, vi har undervist de her sygeplejersker ude i på plejehjemmene omkring det her, og de har jo fortalt os historier, derfor er en, der fortalte, hun havde sådan en patient, der var meget dårlig, hun ringer til vagtlægen, så siger vagtlægen til hende, er hovedet skilt fra kroppen? Og det må hun jo sige nej til, og så siger hun, kan du så se at komme i gang? og så siger hun, fra nu af, der prøver jeg, der genoplever jeg, eller forsøger at genoplive alle, hvad der dør, fordi jeg tør simpelthen ikke andet. Ja. Godt, et spørgsmål herfra. Jeg hedder Gunhild, og jeg er så heldig at arbejde sammen med Lisa på intensiv i Kolding. Jeg synes, det er rigtig spændende det der med, at I som almen praksis vil tage de her snakke med patienterne. Jeg tænker bare på, at en gang imellem, der hvor jeg synes, det er svært, det er jo yngre patienter, vi har med at gøre. Så jo før man kunne bringe den ind, for nu så jeg det der med snak om, det omkring 60-årsalderen, men jeg synes jo ofte det der med, at jo yngre man er, jo sværere kan den her samtale være, om man sådan egentlig kunne få den tidligere ind i almen praksis. Fordi så har man allerede på et tidligt tidspunkt måske begyndt at forholde sig til, fordi der er jo ingen, der kender dagen, før solen er gået ned, så det kan jo lige så godt ske i morgen, som det gør om 20 år. Og tidligere, hvad mener du med tidligere? Jamen altså, at man som, når man kommer med en eller anden nedgrudet negl, at man måske sådan lige får en lid af et eller andet tid.
Så tør folk ikke gå til læge mere, Gunnhild. Nej, det var sagt sådan lidt for, ligesom, men altså, man på et tidligt tidspunkt, og tidligt tidspunkt tænker man også, altså i en yngre alder, egentlig begynder at snakke omkring det her med livets afslutning. Altså, det er ikke så ung som mig, vel? Jo, fordi 1, 2, 3, så er det også folk som både dig og mig, der får en eller anden dødelig diagnose. Og Men din pointe, den er jo god, ikke også? Men det er jo også derfor, at vi snakker faktisk meget med unge mennesker også om deres bekymring for at dø, og der er jo meget sygdomsangst i sådan et land her, ikke også? Så man har jo en masse snak omkring det jo, og derfor tror jeg også, at snakken foregår jo mange gange, ikke også? Og man ved jo godt, hvor er folks tærskel til, hvad de skal udredes for, og hvad de ikke skal udredes for. Og det er da klart, at yngre mennesker, der har et tegn på sygdom, de skal der jagter vi da en diagnose helt ud i det vilde selvfølgelig for, tænk hvis vi har en eller anden måde, vi kan behandle dem på, men det andet var mere sådan jo også med de ældre og på plejehjem og så videre, hvor man siger, jamen altså, det kan godt være, at vi kan få en diagnose, men vi kan bare ikke give en behandling jo. Jamen, selvfølgelig. Yep. Men det er klart, at man kan sige, hvor er det, vi tager, så tager den hen, fordi vi har også andet at lave i praksis, end at sidde og have de der snakke, ikke også? Så, Godt. Tiden er sådan set gået. Vi har to spørgsmål, hvis I vil gøre dem ultra korte, ultra præcise, så vil det være perfekt. Først dig. Ja, jeg vil bare sige, at jeg tror, at der er nævnt kultur flere gange. Tabu. Jeg tror, altså det er meget vigtigt, at det her det i hvert fald ikke er tabuiseret i lægeværd. Vi skal turde tage de her snakker. Og så påvirker vi formodentlig også det, der sker ude i virkeligheden. Den store kultur omkring at tale om døden. Og jeg tror faktisk, at det er godt. Jeg har inviteret mine to døtre, Lisa, til en middag med rødvin. Og jeg kan godt se dig, at det var den fedeste aften, vi havde i 100 år, hvor vi sad og snakkede om, at jeg måske skulle dø en gang. Og måske. Så jeg kan kun det er ikke sikkert. Jeg bare lige sige, jeg synes, og hvis I er for unge til at tage den samtale med jeres børn, så tag den med jeres mor eller far. Det er fandme fedt. Godt, det var en kommentar. Du har fortrudt. Godt. Jamen, så siger jeg tak til de fem paneldeltagere.